Velkommen til Skovsgård Hotel. Skovsgård Hotel er en socialøkonomisk virksomhed med arbejdspladser på særlige vilkår. Her er der plads til alle på trods af forskelligheder. Vi kan alle sammen noget, og vi tror på, at sammen kan vi faktisk også det hele. På Skovsgård Hotel driver vi restaurant, vi holder koncerter, man kan overnatte på vores hyggelige værelser, og så fungerer Skovsgård Hotel også som kulturhus. Vi elsker at lave lækker og velsmagende mad, tilberedt fra bunden til vores mange gæster. Vi kan også godt lide at dække op i vores dejlige lyse lokaler, i vores restaurant, i slyngelstuen, i vores skønne have og i den bitte sal. Vi er også rigtig glade for vores store sal, som vi bruger til koncerter, juletræsfest, Halloween, private sammenkomster, kunstudstilling, modeshow og mange andre ting. Men salen er ved at være meget slidt og trænger til at blive shinet op. Vi ønsker os et nyt scenetæppe. Vi ønsker os at få gulvet slebet ned og lakeret, og endelig ønsker vi os også at få malet loftet og få neonlysene skiftet ud. Vi håber, at du har lyst til at hjælpe os med at få gjort salen pæn, lys og lækker, så vores rammer fremover bliver endnu bedre, og så vi kan blive ved med at være stolte af vores skønne hotel. Tak for hjælpen.